at det er sådan, at nu, jeg tror, at alle sammen kender det, at man hører noget i pressen, man hører noget i tv og så videre, så man bliver ked af, eller indigneret over, irriteret over, eller måske ligefrem de ting, som man ikke hører, man mangler i medierne. Og hvad kan man så gøre? Ja, man kan jo skrive læsebrev, man kan stifte et nyt parti, eller stifte sig ind i et, eller hvad man vil. Det er jo aktuelt i dag. Eller man kan gå ud og demonstrere. Demonstrationen, de har det problem, kan man sige, at pressen, de interesserer sig for dem, men først rigtigt, når der er ballade i gaden, ikke? Ellers så bliver der meget selvhør på, hvad der bliver sagt. Danmark kan bryste af at være et demokratisk foregangsland. Men vi synes, der mangler noget. Vi synes, der mangler en kanal, hvor man rigtig kan komme til orde med de ting, man har på hjertet. Aviserne, de har en, eller medierne har i det hele taget en tilbøjelighed til at tro, at det er mest de konfrontatoriske, de negative eller de nyheder, der sælger. Men i virkeligheden så findes der jo en masse ting, som er positivt i hverdagen, som vi burde lægge mærke til, som vi burde have opmærksomhed på, som er konstruktivt, som er noget, vi kunne lære af. Og det kan være forholdsvis små ting, meget banale ting, som vi alle sammen egentlig godt ved, men som vi egentlig havde meget godt af lige at blive mindet om en gang imellem. Og det tror vi sådan set, det ville være noget, der kunne gøre verden meget bedre. Altså for eksempel sådan et skilt som det her, det synes vi, det tror vi, at når det ser sådan et, jamen, så kan det godt være, at man får en lille smule bedre dag, ikke? Så det er sådan set lidt i pointen i det projekt, vi har lavet. Ja, det tager lidt for sig selv her. Så er der en historie. Det vi har set, det er, at reklamer, de er jo fantastisk stærke. At man kan bruge reklamer til at sætte tandpasta og alle mine andre ting. Og der tænkte vi, det må også kunne bruges til noget bedre. Altså man må også kunne bruge det til at sælge konstruktive, positive budskaber, eller ting, der er væsentlige for os i vores hverdag. Ting, som pressen ikke gider at beskæftige sig med. Og det er lidt det billede, jeg viser. Det er at forestille jer, at man går i bybilledet der, og man så møder ting, som egentlig man bliver glad for at blive mindet på, eller som er væsentligt. Måske også irriteret på at minde på, men væsentligt. Og det var lidt sådan baggrunden for, at vi startede spredt budskabet, som vi lancerede her den 11. april i år. Vi har muligvis set det, nogle af jer. Det var ude på busserne og alt muligt. Det bygger på en website, hvor man kan gå ind, og der kan man simpelthen stemme på de budskaber, som man synes er væsentlige, og man gerne vil have frem. Man kan også komme med sine egne budskaber. Det bygger på et koncept, som vi kalder crowdfunded ad, hvor vi faktisk er et af pionererne. Der er faktisk tre steder i verden, man har startet samtidig. Det er lidt pust. Vi er uafhængig af hinanden. Hvad gik det lige på? Nå, hvad hedder det? Det, der bygger på, det er, at man bruger sms'er til at komme med et bidrag og stemme på et budskab samtidig med. Og det er simpelthen den måde, vi prøver at få finansiere det. Altså selve spredningen af budskabet. Det vil sige, at man kommer ud i byrummet, sætter plakater op, sætter spot på tv, som fortæller et budskab, som vi synes, der er væsentligt at blive mindet om. Det vi har, og det er sådan set gået over alt forventning. Der er kommet masser på vores Facebook-side, der er masser af fans, der er masser af gode forslag. Og vi tror også, det er vores reaktion, der har været, der er masser af set det i bybilledet. Vi mener, det er væsentligt, at hvis man skal komme ud, så skal man have en dækning, der er, at man kommer bredt ud, at man ikke kun kommer ud til. Altså med sociale medier er udmærket, men det er jo først der, hvor man virkelig booster det ud til en bred skare, at det virkelig får klangbund, og man kan ændre noget. Så derfor mener jeg, at det er en væsentlig ting, at man er vant til at gøre det her. Jeg kan sige, det er gået godt, som jeg sagde. Det er noget, vi har, min kone og jeg har finansieret lanceringen af. Vi står nok der, hvor vi mangler lidt nogle gode idéer. Det vil vi også høre fra salen, hvis der er nogen, og skriv til os på site, der står en e-mailadresse. Altså nogle gode idéer til, hvordan vi får for bedre styr på med
det kniver lidt med SMS-indtægterne, for at sige som det er. Så det vil vi meget gerne høre, om der er nogen, der har kommentarer og gode forslag. Tak for det.